Kære p-vagt, jeg er nok kommet til at parkere en lille bitte smule op på kantstenen, men Danmark spiller jo VM-kamp lige om lidt, så det er okay, ikke? Ja, der er mange måder at vise sin støtte på. Hos os kan du finde alt i rød-hvide farver. Sportmaster. Vild med VM.